Godt, så har jeg evalueret Thomas og Bilal for anden uges tutorial, og de har uploadet, eller de har lavet den i form af en video. De har lavet 2 videofiler, som I kan se her. Quiz del 2, og ja, den er egentlig meget simpel. Det går ud på, at man bare skal så vi kan sådan en pause. Ja, den gør jeg egentlig igennem, som man kan se fra start og helt vejen til slut. Og de siger faktisk, hvad man skal gøre til punkt og prikke, så det er jo helt fint. Men dog kan det godt gå lidt hurtigt i tempoet, at han bare, altså man skal være bekendt med det for lige at kunne følge med, ellers skal man pause en del. Men ja, som sagt, så fungerer den ellers optimalt. Og det var så del 1, det der, hvor at han forklarer, hvad man skal gøre og sætte ind på selve Argumenters hjemmeside. Så dernæst har de en quiz del 2, hvor at de har, ja, det blog-editor-del, hvor at man skal samle selve strukturen i hele applikationen. Dog så foregår den her del uden, hvilket er et lidt minus, fordi det kan godt være lidt svært at finde de der helt specielle, eller de specielle brækker, man skal bruge til at konstruere det her med. Og ja, det kan også gå lidt hurtigt igen, man skal sætte en del på pause for lige at kunne, finde den specifikke blok, man skal bruge. Men ellers så foregår det også bare, at man skal følge, hvad han gør, og så til sidst munder du ud i, at man har lavet den med quiz-app. Og jeg kan ikke lige få emulatorprogrammet til at virke, så jeg kan ikke vise den, men den fungerer som den skal, eller den fungerer som du synes den skal gøre, så det er jo fint nok. Og ja, det var så evaluering af deres tutorial, og den får 4,5 ud af 5. Check.